Majon! Hvad var det? Tag det der! Na. Godmorgen, små møgunger. Godmorgen, rektor Olsen. Værsgo at sætte jer ned. Hvorfor har du lige i dag? Så vil jeg røre mig i håret. Hvad gjorde du? Det var fordi jeg fik 5 øre af Willy. Det er jeg sgu da. Fuldstændig ligeglad med. Kan du komme med her? Kom her. Det er bare. Du kan komme med dig. Kan du komme med dine møger? Hvad fanden bliver du henne der? Tag dig lidt. Ned på rækken og sådan dum nu. Kan du tage det andet sag? Det er møger, hva'?